De har ingen set det, der nu har. De er da fair. De er da fair. Ja. Og masser af. Specielt hvis begge Priest og Syphine. Jeg går bare power shot og one shot eller andet. Det er planen. For jeg kunne virkelig godt finde på det. Du one-shot ingen skid med powershot, den laver en skade. Nå nej, 100.000 er ingen skade, det er rigtigt. Det har du både din camera shot og aimshot, der også gør. Nej, aimshot gør sgu ikke. Aimshot gør i begge randomly på nogle gange. Og den har også gjort en eller to gange i arena, men hvad vil vi på? Hvad vil vi på? Shadow Priest eller Monk? Jeg tænker Shadow Priest til at starte med, og så... Jeg er nødt til at løbe ned i den anden. Ikke hele vejen ned i den anden. For så kan du ikke heal Simon derinde. Jeg bliver fuldt federe, så jeg catcher restore for, maybe. Ja. Nej, jeg tror ikke det. Nej, jeg er ikke kommet til Ja, at forstår. Jeg er stund, du bliver federe, Steffen. Du bliver federe. Ja. Skader ham Ja, der. gotcha. Jeg er ude af Så... 4. Jeg tager meget skader. Jeg er indcap. Thomas, det så. Jeg sværger mit pet, det bruger selv sack. Den har lige sacket Simon, selvom det er slået fra. What the fuck? Jeg har godt lagt mærke. Skal vi bare stoppe, eller hvad? Nej, men jeg fik lige en leg spike, så det var der... det var jeg slet ikke klar over. Alting stod bare lige stille et sekund. Nej, men du døde bare. Jeg stod bare i den ene CC efter den anden. Hele vejen. Hele tiden. Jamen, det vidste jeg heller ikke. Nej, men det... Ja. Det der med, at de ikke nogen ses. Hold lige. Hvad fanden var det for noget med mit pet? Ja, jeg så godt, jeg havde en enkelt sack på mig. Mm. Men det er sgu da første gang, det er slået fra.